Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen tilbage efter en lang tids pause til noget Wolfsburg Karriere Mode. Og i dag, så skal vi altså fortsætte, hvor vi slap sidst. Jeg har ikke lavet en Wolfsburg Karriere Mode video, ja, lige siden jeg stoppede med at lave videoer. Og der er så mange af jer, der har spurgt efter, om jeg ikke kunne prøve at genoptage serien. Så jo, selvfølgelig, det kunne jeg da godt, og det var faktisk... Jeg tænkte, at det kunne være en meget sjov idé nu her, hvor jeg startede igen og starte på Wolfsburg Karriere Mode, også fordi jeg nød faktisk sindssygt meget at lave den, så lad os bare komme direkte i gang. Der er sket bare en lille bitte smule, siden jeg sidst lavede en karriere mode. Jeg har spillet bare meget få kampe med holdet, uden at ligesom at optage det, fordi at jeg tænkte, at jeg aldrig ville begynde at lave serien igen, så... Men dem kan vi så lige se hurtigt her, jeg går lige hurtigt over resultaterne. Vi har så først her en kamp, hvor jeg spillede mod Dortmund, hvor jeg desværre tabte 1-0 i ligaen. Næste kamp her, hvor jeg altså møder Real Madrid i Champions League. Og det er altså sidste kamp i hele gruppespillet, og jeg skulle vinde kampen for at komme videre til 8-delsfinalen. Og jeg slår altså Real Madrid 4-2, og jeg ender som nummer 1 i gruppen, som I kan se her. Jeg vinder altså gruppen over både Juventus og Real Madrid. Jeg slår Juventus der på grund af målscoren, hvilket er fuldstændig fantastisk. Og vi vinder altså hele vores gruppe der, selvom den faktisk var sindssygt svær. Og vi kan se her i kvartfinalen, eller i, hvad hedder det, 8-delsfinalen, skal jeg altså møde Shakhtar Donetsk. Så ikke en fantastisk svær modstander, og jeg håber altså, at vi kan komme videre fra den kamp. Efter det kom der en ligakamp her mod Hamburg, som vi altså vandt stille og roligt 2-1, ikke så meget der. Og så kom der altså også en tysk pokalkamp, jeg tror det var 16-dels eller 8-delsfinalen, eller sådan noget, hvor vi altså møder Borussia Dortmund, og vi slår dem altså 2-1, slår Borussia Dortmund der ud af den tyske pokalkop. Og vi skal altså op i kvartfinalen, her er det, mod Schalke 04. Så det bliver altså også spændende at se, det er nok et af de stærkeste hold, det er nok det stærkeste hold, der er med i turneringen tilbage, udover os selvfølgelig, og Leverkusen måske. Og så tager vi altså til sidst lige et kig hurtigt her på ligastillingen. Vi kan altså se, at vi har 36 point efter 16 kampe. Det er præcis lige så mange, som FC Bayern München har. Til gengæld har vi en kamp i overhånden, så det er jo altid noget. Så ja, vi går altså ind i første kamp her mod Stuttgart. Vi kan se holdopstillingen her hurtigt. Det er, ja, som vi plejer at have den jo. Nogle af de vores stærkeste spillere inden Schäfer, Trash og selvfølgelig Josef Poulsen og Kruse op foran. Som altid, så det er jo super. Det er altså Stuttgart, der får første chance her efter allerede 3 minutter i kampen. De spiller den der bold ind på midten, men den går altså langt forbi målet, heldigvis for os. Efter 10 minutter er det vores tur til at få en chance her. Vi spiller den ud til Keita der på kanten. Keita dribler ind i banen, kommer forbi hele forsvaret der, og skal lige til afslut, men rammer altså i sidenettet af målet, og det bliver altså ikke så farligt igen, som det kunne have blevet der. Her er det så Stuttgart, der snapper bolden op der på midten af banen. Harnik spiller den ud til Di. Di videre til Kostic i dybden, hætter den på tværs til Gentner, og hvordan han brænder den der, det ved jeg godt nok ikke, fordi vores målmand var helt væk, helt ude af målet der. Der skulle der næsten have været mål til dem der, så der var vi altså lidt heldige. Men vi stopper selvfølgelig ikke her. Vi fortsætter her. Det er Williams, der dribler ind i banen. Får skud på mål der, men det er altså ikke nok kraftigt hans spark der, og Tyton kan nemt gribe ham ud der. Her igen har Harnik bolden ud på kanten fra Stuttgart. Dribler rundt om vores forsvarsspillere der. Ligger den der ind over til Ginchek. Men Pinocchio er altså på plads, og vipper den der over målet. Så er det også, der kører kontra her. Vi spiller den op mod Keita. Vi vinder desværre ikke hovedstødsduellen der. Og så er det altså deres Kruse her, der spiller den flot igennem der. Bolden ender hos Harnik, der sætter hele vores forsvar af. Og heldigvis for os, så igen brænder han altså på mirakuløs vis. Skyder helt forbi målet der. Heldigvis for os. Og så er det altså vores tur til at komme op og få endnu en chance igen. Det er Williams, der får bolden ud på kanten her. Løber igennem hele hans forsvar der. Laver en lille ball roll. Lille Ronaldo chop. Og så bliver han altså stoppet. Der er forsvarsspilleren ind i feltet, og vi får altså et straffespark, som Kruse han skal tage. Max Kruse der spiller, skyder den der ind med venstrebenet der. Ikke særlig godt sparket faktisk, men ja. Målmanden bliver stående i midten, og så står den altså 1-0 til os. Vi får den lige langsom gengivelse her. Max Kruse igen. Vi ser her, faktisk bare et ganske normalt skud, når målmanden skal bare kaste sig, så snupper han den der, men det gør han altså ikke. Og vi fører altså 1-0 her efter første halvleg. Så er der Stuttgart, der kommer igen. De skal selvfølgelig op og have fat i et mål nu her. Det er altså Ginchek, der prøver at komme forbi der. De får bolden, spiller den perfekt i dybden til Kostic. Og Kostic igen brænder kæmpe mulighed der for at udligne til 1-1. Og igen er vi altså heldige her. Så er det de igen med bolden her. Han mister altså bolden til Kruse, der kommer og snapper op der. Spiller den i dybden til Josef Poulsen. Josef Poulsen prøver at drible ind i banen. Spiller den videre til Kruse. Og Kruse har faktisk en kæmpe chance for at score der. Men han får altså slet ikke nok fart på bolden der. Og så kan deres målmand altså nemt snuppe den. Desværre for os.
Stuttgart, de får lige en sidste chance her inden halvlejen. Det er altså Kruse, der får bolden der, skyder på mål, laver et agtigt saksespark, men den ryger altså fuldstændig forbi Benaglios mål her. Og så er der også, der skulle prøve at udbygge fyringen her, og prøve at se, om vi kunne lukke kampen efter 88 minutter. Der sker faktisk ikke noget som helst i anden halvleg, udover den her chance her. Det er Keita der, og igen, vi har altså en kæmpe chance, men Keita får slet ikke nok træf på bolden der, og det har vi altså desværre haft lidt problemer med i den her kamp her, at spillerne slet ikke har skudt hårdt nok til bolden, selvom vi har haft nogle store chancer. Men sådan er det, heldigvis for os. Vi vinder altså kampen 1-0 her. Som sagt, der var ikke så meget at byde på i anden halvleg faktisk. Det var alle chancer, der var i første halvleg. Vi formoder altså at få lukket godt og grundigt ned for dem i anden halvleg, og vi tager altså en sikker 1-0 sejr der. Selvom de havde en masse chancer, men vi skulle altså også selv måske have gjort det lidt bedre at lukke kampen før. Men sådan er det. Vi fortsætter altså her. Vi kan se, at Max Grün har afslået kontrakttilbud. Det var også noget, jeg ikke fik med, fordi det er også noget, der skete. Imens jeg ikke har optaget. Og det er altså, jeg har tilbudt tre spillere en kontrakt, fordi at de kun har et halvt år tilbage. Det vil sige, hvis vi ikke tilbyder dem en kontrakt, så kan de jo smutte her i januar transfervinduet, der snart kommer. Vi kan se Max Grün her. Han gider altså slet ikke acceptere vores transfer eller vores kontrakttilbud her. Heldigvis Naldo og Benaglio, som vi havde tilbudt en kontrakt for lang tid siden, de har altså accepteret. Men igen, Grün, han gider altså ikke, fordi han er utilfreds med den rolle, vi har tilbudt ham. Og vi kan altså ikke tilbyde ham en bedre rolle end den, han har i truppen, som er fremtidens mand, så derfor bliver vi altså nødt til at bare lade hans kontrakt løbe ud, medmindre han på et eller andet tidspunkt ændrer mening selvfølgelig. Her får vi to transfertilbud. Først på Tim Klose der, som vi altså ikke gider at sælge, fordi at han er en fast, udskifter, så han, det vil være lidt dumt at sælge ham nu her. Vi får også et bud på Viarinha, faktisk et okay tilbud der fra Marseille, men han er lidt for vigtig, for at vi bare kan sælge ham. Her får vi til gengæld et tilbud på Trash, en af de spillere, jeg faktisk rigtig gerne vil være af med, som er Mönchengladbach, der byder 3,6 millioner. Vi prøver altså at se, om vi kan få lidt mere for ham, og så ser vi, hvad der sker. Og så kommer altså det kæmpe tilbud her fra Roma på Ricardo Rodriguez. Vi kan se, 32 millioner byder de, og vi kan faktisk prøve at få endnu mere end det, så jeg prøver at spørge efter 40 millioner, og så ser vi, hvad der sker. Fantastisk, hvis vi kan få så mange penge ud af ham allerede nu. Her Bender får et tilbud fra Leverkusen på ham, og ham sælger vi bare selvfølgelig, for han kommer ikke til at være en del af holdet længere. Trash, Mönchengladbach gider altså ikke at give mere end de 3,6 millioner, de har budt i første omgang, så ham sælger vi selvfølgelig også bare for de 3,6 millioner. Her vi kan se, at Niklas Bender bliver solgt til Leverkusen, og Roma de kommer altså tilbage med endnu et tilbud på Ricardo Rodriguez. Det er vores 23-årige venstreback, der er 83 rated. Det er altså virkelig god rating for sådan en ung en der. De byder altså 36 millioner nu, og vi ser, om vi kan få bare 38 millioner ud af ham, og så ser vi, hvad der sker. Christian Trash bliver altså solgt der til Borussia Mönchengladbach, og igen, det var en af de spillere, vi ikke rigtig kunne bruge, så det er jo selvfølgelig fint. Næste kamp her skal vi altså op mod Eintracht Frankfurt, og det her kan altså måske blive Ricardo Rodriguez' sidste kamp i en Wolfsburg-trøje, hvis han selvfølgelig bliver solgt til Roma. Det får vi selvfølgelig at se. Her er det så Buffal, der får vores første chance her, spiller den ud til Gule Vogi, men han får så ikke ordentligt træf for bolden der med højrebenet, og deres mål, man kan nemt tage den. Så går der efter 40 minutter spil her, får Frankfurt altså en chance her. Vi kan altså ikke rigtig få bolden væk fra Seferovic der med Dantes. Ikke særlig godt forsvarsspiller mig der overhovedet, men heldigvis er Benaglio som altid på plads til at redde os, når det gælder. Her får Frankfurt så også et hjørnespark i overtiden, 3 minutters overtid, og det er altså på mirakuløs vis, at deres forsvarsspiller hætter den der langt over overlæggeren, selvom Benaglio var fuldstændig ude af sit mål, og der var faktisk bare helt frit mål, så han bare kunne hætte den ind. Men heldigvis for os, så skete der altså ikke mere der. Igen, Eintracht Frankfurt i anden halvleg her, det er Meier, der lægger den der ind over til Seferovic, men Benaglio, han er altså på plads og tager den der ind på stregen. Så er det vores tur til at få en chance her. Vi laver et dejligt opspil her med Kroos og sender den videre til Gulabogi. Gulabogi spiller en dejlig bold i dybden til at til pausen. Prøv at få den videre til Schürrle. Og Schürrle dribler sig ind i banen der og får et helt frit skud. Og endnu en gang ser vi det, vi havde problemer med i første halvleg. At Schürrle, vores spiller simpelthen ikke får nok ordentlig fart og placerer bolden godt nok. Og i stedet skyder altså bare midt på målmanden. Og kampen ender altså 0-0. Meget chancefattig kamp. Og igen, vi fik ikke scoret nogen som helst mål, hvilket var meget ærgerligt. Jeg havde håbet, vi kunne gøre lidt bedre der, for vi havde altså chancen lidt til det. Her ser vi så Romas svar tilbage på vores, bud, vi havde givet 38 millioner, skulle vi altså have for Rodriguez, og de siger altså, nu vil de mødes med, vores klub selvfølgelig, vores bestyrelse, og så overveje tilbuddet. Så vi må se, hvad der sker, men det her, det var altså det for den her episode her, så yes. Det var lidt stressende lige at komme tilbage, jeg ved godt, I kan sikkert høre på min stemme, at jeg har snakket meget, meget hurtigt, fordi at
Der var mange ting, jeg lige skulle nå at komme igennem der med transferne og så videre. Det skal jeg selvfølgelig nok prøve at gøre bedre til næste episode. Jeg skal lige sådan ind i rytmen igen, I ved. Men ellers, udover det, så håber jeg selvfølgelig, at jeg nyder episoden. Og hvis I har nogle idéer til nogle spillere nu, hvor der er transfervinduer, nogle spillere vi skal købe, eller nogle spillere vi skal prøve at sælge, eller så videre, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Men udover det, så er det ikke rigtig andet at sige end at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen hvis I nød den. Subscribe til I ser mere. Og vi ses.